Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver morgen kl. 8, om eftermiddagen kl. 14.30 og tirsdag, onsdag og lørdag kl. 21. Så sender vi også på andre tidspunkter, men alle vores sendesider står her på skærmen, og det står også på vores hjemmeside, som hedder tvvestjylland.dk. Hvis du har lyst til at lave TV hos os, skal du være hjertelig velkommen. Send en mail til tvvestjylland@gmail.com eller en sms til 40 50 30 50. Alle er velkomne til at lave TV hos os. Og I er også meget velkommen, hvis det er, I har en eller anden god idé, vi skal lave TV om. Eller i en forening, organisation, virksomhed, iværksætter, hvad som helst. Vi er interesseret i alt mellem himmel og jord. Bare det er positivt. Det er hårdt at være i valgkamp, og en af dem ved alt om det. Det er anden gang, det er Kaare Dybvad. Han er ude nu igen og kæmpe om at blive medlem af Folketinget. Han har skrevet en bog om udkants Danmark, som han hellere vil kalde for noget helt andet, men det skal I høre om nu. Kaare, det er snart, håber du på, snart valg. Hvad er dine chancer for at komme ind? Jo, mine chancer ser meget fornuftigt ud, sådan som det ligger nu. Vi er jo 7 socialdemokrater, der kommer ind den her gang. Vi har lige fået fremgang i meningsmålingerne, så jeg glæder mig til en god valgkamp, hvor der bliver selvfølgelig kamp om mandaterne, men hvor jeg også tror, at vælgerne i Vestland vil vælge nogle lokale kandidater. Nu må du lige skære ud i pap. Du er opstillet i en kreds, og de 6 andre, du taler om, de er opstillet i andre kredse. Og vi taler her om Region Sjælland. Fortæl lige, hvor de forskellige er opstillet. Vi er opstillet her i Holbæk-kredsen i Vestjylland, og så er der nogle, der sidder inde, som er opstillet forskellige steder. Vi har jo både Rasmus i Kalundborg-kredsen og... Flittig Rasmus? Ja. Og Ole Hækkerup i Ringsted-kredsen og Magnus i Næstved-kredsen. Og så er der Lennart nede på Lolland-Falster. Og sådan er der forskellige kandidater hele vejen rundt. Men altså, vi bliver valgt 7 lokale kandidater her i Region Sjælland. Og der tror jeg, at mange i Vestland vil tænke, men vores landsdel er et område, hvor at man ikke nødvendigvis får så meget gavn i de beslutninger, som bliver truffet på landsplan, så der har vi brug for nogle stærke lokale kandidater. Du har noget fast arbejde og knokler 34 timer i døgnet for at føre dig frem, og du gør det alle mulige steder. Er det ikke hårdt en gang imellem? Jo, det er det jo selvfølgelig, men jeg tror, at den måde, som vi kan udvikle vores landsdel i Vestjylland, det er ved at sikre, at vi får flere arbejdspladser, og det er det, jeg sidder med til daglig. Og det giver også noget energi, følelsen af, at man gør en forskel i det arbejde, og man sikrer, at vi har mulighed for at skabe udviklinger for at fastholde vores gode lokalsamfund her. Og når du så er blevet valgt, så skal du ind og sidde på Christiansborg, og der sidder 179 medlemmer og bare sådan smås over, hvis de overhovedet er der. Nej, det synes jeg nu ikke. Jeg synes jo netop, at der er mange, der kæmper for deres lokalområder. Jeg synes jo desværre meget, at det har været jyderne, som også har været gode til at trække tingene til. Og det er jo positivt for dem, men jeg synes også, at det er vigtigt, at vi her i Vestland bliver bedre til at hive til os og bedre til at sørge for, at vi også får nogle statslige arbejdspladser, at vi får nogle ordentlige trafikforbindelser. Og det er det, blandt andet det, som jeg vil arbejde for. Kaare, du har skrevet en bog, Udkants Danmark, og det er jo alle mennesker, der taler om udkants Danmark, men du vil hellere bruge et andet ord end udkant? Jeg kalder det bare provinsen, fordi jeg synes, det med at kalde det udkant, det kan virke sådan lidt nedladende. Så jeg har det sådan, at jeg har skrevet en bog omkring, hvad jeg synes, der er af kvaliteter i provinsen, hvad det er, at lokalsamfundene kan bidrage med, ligesom her på 1000S eller andre steder i Vestland, hvor gode vi er til at få folk i uddannelse, hvor gode vi er til at sikre en ordentlig integration og få nogle stærke virksomheder op at køre. Det tror jeg, det er vigtigt, at man lægger vægt på alle de kvaliteter, vi har her i vores landsdel også. Hvorfor bliver man ved med at tale om udkants Danmark? Det er forfærdeligt alt sammen. Kalundborg Egnens Erhvervsråd, de gør sindssygt meget, og det er lykkedes for dem. Det samme med Aalsager, det samme med Holbæk, det samme med Slagelse, Sorø, det samme med rigtig mange. Hvorfor bliver man ved med at tale det ned? Jamen, det tror jeg, man gør, fordi man ikke kender det, og fordi man lever i en osteklokke inde i det københavnske miljø af journalister og meningsdannere. Der tror jeg ikke, man er klar over, hvor stor en kvalitet vi leverer her i vores landsdel. Det er det, som jeg har sat mig for at skabe noget folkeoplysning om, og sikre, at vi får en lidt mere nuanceret debat om de her ting. Og når du så kommer derind på Christiansborg, der, så er der en hel masse af dine gode kollegaer, der har fortalt dig, hvordan
du skal opføre dig, hvad du skal gøre, hvornår du skal klippes, og hvor du skal klippes. Og så er du blevet hjernevasket, så derefter har du glemt alt om Holbæk. Jeg vil sige, nu har min kæreste alligevel bestemt lidt over, hvornår jeg skulle klippes her de sidste par år, så det ville jo bare være en anden en, der skulle bestemme det nu. Men nej, jeg kommer ikke til at glemme det. Jeg har jo min familie her, og jeg er jo, kommer jo her fra Holbæk-området, og på den måde glemmer jeg jo ikke de ting, som jeg har taget fat i. Det er jo desværre noget, der sker for nogle politikere, men jeg synes nu også, der er mange gode eksempler på, at man sagtens kan holde fast i det, selvom man bliver valgt, og det er jeg i hvert fald tænkt mig at gøre. Men Kåre, beskatninger, de skal flyttes fra København og ud i området, ud at arbejde. Hvordan skal det forstås? Det skal forstås på den måde, at mange af de folk, som bor i København, men som har et sommerhus for eksempel i Vestland, jamen de bruger jo sommerhus, de bruger jo vejene, de bruger jo bibliotekerne, de bruger jo svømmehallerne i vores områder, og derfor synes jeg også, det er rimeligt, at de betaler ikke hele deres skat, men bare en lille del af deres skat til de områder, hvor der er, hvor de har deres sommerhus, og hvor de bor måske en måned, måske to måneder af deres år. Hvor meget skal I folketingsmedlemmer vide om kommunernes økonomi og regionernes økonomi, fordi der er noget udligningsordning, og så sidder de og vrider sig i håret, og så siger de, nå, men de gamle og børnene, der må vi lige skære igen. Jamen, jeg synes jo netop, problemet er, at der sidder mange, som ikke bekymrer sig om de der lidt mere tunge ting, og jeg tror, det er vigtigt, at vi tager fat helt nede netop i de tal og argumenterer ud fra en rimelighed mellem de forskellige landsdele. Og der tror jeg, der nogle gange har vi forsømt det og været lidt for hurtigt til at tage de sådan overfladiske sager og forsømt den diskussion omkring, hvor er det egentlig pengene går hen? Hvad betyder det at have statslige arbejdspladser? Hvad betyder det, at alt det er samlet i de store byer? Og det betyder altså utrolig mange, økonomisk betyder det utrolig meget, at der bliver omfordelt så mange penge fra provinsen til København. Og det er noget af det, som jeg vil gå ind og arbejde for at gøre mere rimeligt. Hvad kan du gøre for, at der er en statsvirksomhed, der flytter til Odsager, en anden til Kalundborg, en tredje til Holbæk, en fjerde til Sorø? Jeg vil gå ind og tage diskussioner om det sammen med de andre, som er valgt i provinsen. Det er jo sådan, så modsat, det tyder det jo ikke på i beslutningerne, men faktisk så er det jo flertallet af folketingsmedlemmerne, der er valgt uden for de store byer, og det her, jeg mener, man skal ind og samle en alliance om at sikre at flytte nogle statslige arbejdspladser ud af København og så ud til de forskellige landsdeler. Der er masser af muligheder her i vores område. Vi har jo lige fået lukket vores skattecenter for et år siden. Det kunne man jo passende genoprette og flytte flere medarbejdere til. Der er mange styrelser, forskellige vejdirektorater, som har mange arbejdspladser, kunne sagtens ligge i vores landsdel også. Men hvad vil du gøre for at få genåbnet skattecenteret for eksempel? Jamen, det er jo en konkret politisk forhandling, og der er det jo, at jeg mener, at vejen går gennem, at man fra provinsens side, i stedet for, at vi spiller os ud mod hinanden, altså at vi i Vestjylland skal diskutere med dem på Sydsjælland om, hvem skal have skattecenter, eller at dem på Sydsjælland skal diskutere med dem i Sønderland om, hvem skal have en kaserne, at man så står sammen og siger, at vi vil have nogle af de mange tusind statslige arbejdspladser, som København har overfordelt, altså som de har for mange af i forhold til, hvad de burde have, i stedet for, at vi slås med hinanden om at få de småtterier, som vi har herude. Kåre, det hænger ikke helt sammen. Du har en god socialdemokrat, som I har været et år om, eller arbejdet et år om på at nedlægge turistkontor. Og hun siger, at det er vigtigt med store enheder, og derfor har man flyttet Kalundborg turistkontor, Sorø turistkontor, Skelskør og Korsør turistkontor sammen til Slagelse. Det er da en socialdemokratisk holdning, hvor du ikke kan banke hende på plads og sige tilbage igen. Jeg ved ikke, om det er en socialdemokrat, der har stået i spidsen. Det ved jeg da. Nå, okay, jamen det, der er så forskellige holdninger internt i mit parti også. Det, jeg har, det er, at selvfølgelig vil der være nogle tidspunkter, hvor du kan sige, jamen der er det en fordel at have en centralisering eller at samle nogle ting. Det kan der være en fordel i. Det, jeg oponerer imod, det er bare, at alting altid skal samles i den største by, at man ikke nogen gange kan tage den anden vej og sige, jamen det kunne også godt være, at det kunne være en fordel, så det lå jo. For eksempel i Sorø, hvis det er dem, der gør det bedst, eller i Kalundborg, hvis det er dem, der gør det bedst. I stedet for, så er der en automatik i, at man lægger det derhen, hvor den største by er. Det er egentlig en del af problemet, som jeg ser det. Hvad med at afskaffe demokratiet? Nej, det gør jeg ikke. Det håber jeg, vi kan få lov at bevare. Der er fra Folketinget og fra Christiansborg, der har man lavet en ny skolelov, hvor alle er dybt ulykkelige, og nu smitter så også af på fagskolerne, at de simpelthen er vildt forvirret. Hvordan skal man fremadrettet lave lovgivningen, så ikke der sker det her med, at alle ikke aner noget? På folkeskoleområdet?
Jamen, jeg tror grundlæggende på, at vi skal have en balance i den folkeskole, vi har, så vi også går ind og har både noget omkring det, som vi har haft meget fokus på de sidste par år, som er, hvordan har man en metode, hvordan kan man lære noget, men også mere konkret, hvordan lærer man noget, altså have en grundlæggende viden, som man kan referere til. Jeg synes, det er vigtigt, at vi alle sammen som danskere har nogle ting, som vi ved, og som vi er klar over, hvor ligger Nakskov, hvem var Harald Blåtand, alle de her ting, jamen det er da vigtigt, man ved det, det synes jeg da også. Og du er i din bog, der er du ked af, at Nakskov Skibsværft er blevet nedlagt. Men hvorfor blev det nedlagt egentlig? Nakskov Skibsværft blev nedlagt sammen med en række danske skibsværfter i 80'erne, fordi at man fik konkurrence fra Østasien, og det kan man jo ikke nødvendigvis gøre noget ved. Altså, de private virksomheder, de skal jo kunne tjene penge, men det man bare må sige, det er, at efterfølgende har man jo kunne gøre mange ting i tilsvarende områder. Altså for eksempel, hvor det gamle Lindøværft lå, jamen der har man efterfølgende gjort meget arbejde for at få vindmøllevirksomheder ind, og der har man faktisk genskabt næsten alle de arbejdspladser, som var tidligere. Og det er den form for politik, som jeg mener, man også skal ind og føre, hvor man går ind og giver mulighed for at få nogle andre industrier ind, som kan opretholde de arbejdspladser, som før var på skibsværfterne blandt andet. Krydstogtskib, det blev bygget i Aalborg, og det værft har man også nedlagt. Ikke til Østlandene, hvor arbejdskraften er billig, men til Finland, hvor arbejdskraften koster det samme. Hvad er årsagen så til det? Jeg tror, at en af de ting, jeg er inde på i min bog, er jo, at vi i mange år i Danmark desværre har lidt af den forestilling, at produktionsindustrien var forældet og var på vej ud af vores økonomi. Og der synes jeg, det er utroligt dejligt nu, at vi har fået vendt skuden, hvilket jo blandt andet er på grund af den regering, der sidder nu, og erkendt, at produktionsindustrien er enormt vigtig for vores samfund. Og det er det, som finnerne har vidst hele tiden, det var, at vi kan altså ikke klare os uden at skulle producere noget. Vi kan ikke leve af, man kan ikke gå ned i supermarkedet og købe en liter med viden. Altså man kan ikke leve af vidensarbejdspladser, man bliver nødt til at have nogle varer, som man producerer. Det er jo blandt andet krydstogtskib, og det kunne også være mange andre ting, som vi laver i Danmark. Og der tror jeg, der er det utroligt vigtigt, at vi holder vores fokus fortsat på, netop at det er produktionsarbejdspladserne, som er med til at sikre vores økonomi. Det er dem, som står for størstedelen af vores eksport. Hvordan kan man gøre arme og ben billigere? Fordi det er jo det, virksomheden siger, at de koster for meget at have en medarbejder. Jamen det, der sker i øjeblikket, det er jo, at du får en ny generation af automatisering på mange virksomheder. Det betyder blandt andet, at nede i Ringsted for eksempel producerer de ophæng til lastbiler, hjulophæng, som bliver lavet i kunststof i stedet for i metal. Og der kan du altså have sådan en maskine, et fabriksanlæg, som beskæftiger 5 mennesker, men som laver det samme, som 100 mennesker vil lave et andet sted. Og den tendens, som der er i det, den ser vi mange steder. Og der tror jeg, at vi kan beholde produktionsarbejdspladser og alle de arbejdspladser, som følger med i Danmark, fordi vi netop har virksomheder, som er klar til at investere i den her teknologi og de her maskiner. Så på den måde er jeg meget fortrøstningsfuld for, at vi kan beholde en stor del af vores produktion i Danmark også i fremtiden. Kåre, du arbejder i et center, hvor det er, at I føder iværksætter og gør sindssygt meget for, at alle, der går med en drøm om at blive Mads Bach Kenny Møller. Så er der fonde, som bagefter opkøber deres virksomhed og nedlægger den igen? Nej, de nedlægger den jo ikke nødvendigvis, men der er selvfølgelig nogle virksomheder, som bliver opkøbt af udenlandske firmaer. Det kan der både være positivt og negativt ved. Altså, de positive eksempler er jo dem, hvor de udenlandske virksomheder går ind og er med til at udvikle dem og med til at skabe øget produktion og hjælpe dem til at eksportere. Men der er selvfølgelig også nogle eksempler, hvor det går den anden vej. Men sådan er vilkårene jo, hvis man har startet en virksomhed op, og der kommer en udenlandsk virksomhed og tilbyder dig en million, måske nogle gange en milliardbeløb for din virksomhed, jamen så bestemmer man jo selv, om man vil sælge den, eller man vil fastholde den. Under alle omstændigheder er det jo imponerende, hvis man har kunnet skabe en virksomhed, som bliver købt af udenlandske investorer. Er der nogen, der overvejer at købe Tølløsbanen? Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der overvejer at købe den, men der er desværre nogen, der overvejer at lukke den. Min far har jo været lokomotivfører på Tølløsbanen, så jeg har jo kørt med den bane rigtig mange gange. Og jeg synes jo, det er trist, specielt fordi, at Tølløsbanen jo per passager ikke er dyrere end DSB, at vi så alligevel skal underprioriteres her i vores landsdel, og at den skal lukkes, fordi man ikke vil ofre det samme på Tølløsbanen, som man offrer på DSB's baner. Så det er en af de sager, som jeg synes er utrolig vigtigt, at vi får fokus på her i de kommende år, fordi som det ligger nu, er Tølløsbanen jo ikke reddet, den er jo bare skudt til hjørnspark indtil videre. Hvem er det, der skal redde Tølløsbanen? Det mener jeg landspolitikerne. Det, der skal ske, hvis jeg kunne bestemme helt selv, jamen, det var, at man tog skinnerne og lagde ind under banen Danmark, og så kørte man Tølløsbanen enten som en del af DSB,
eller som et selskab, der fik det samme tilskud som DSB fra national plan. Okay, skulle vi så ikke afskaffe demokratiet alligevel? Nej, det holder vi fast i. Der har været rigtig meget tale om og skriverier i Nordvestnyt omkring Sølyhusbanen. Kan du ikke lige prøve at sådan få det sat på plads? Hvad er det, der er problemet? Problemet er, at da man for et par år siden ville lukke det, der hedder Vestbanen over i Varde, der lavede man den regionale finansiering af lokalbaner om, så hver region får det samme tilskud, lige meget hvor mange jernbaner man har. Og det er jo en fordel for Region Syddanmark, der kun har én privatbane, og det er en fordel for Region Midtjylland, der kun har én privatbane. Men for os her i Region Sjælland, hvor vi har fire private baner, jamen der er det jo en ulempe, hvis de fire baner kun får det samme tilskud, som en jysk bane gør. Og det er så det, der rammer nu, og der bliver det så stillet op som om, at Sølyhusbanen skulle være meget, meget dyrere end andre jernbaner, og den er dyrere end bustrafik. Men der må vi jo bare erkende, at jernbanetrafik er dyrere end bustrafik, og det er alle dage været, og det er ikke noget nyt for nogen. Og hvis vi vil have en ordentlig kollektiv transport, som gør, at folk kan bosætte sig i Stormærløse og Stenlille og de andre byer, som ligger der, jamen, så bliver man nødt til at holde fast i Sølyhusbanen. Og som jeg siger, det gamle selskab Vestjyllands lokalbaner, hvor Odsherredsbanen og Sølyhusbanen var med i, deres udgifter per passager er langt lavere end DSB's sammenlagt. Altså du putter langt færre penge i hver passager på de baner, end du gør i DSB's baner. Er det det, regionspolitikerne ikke forstår, eller er det vildt, de ikke forstår det? Jeg synes, regionspolitikerne ikke spiller med helt åben kort altid, på den måde forstået, at... Det er du ikke den første, der har sagt. At man spiller det ud som om, at det er busserne, der bliver lukket. Altså, at dem, som bevarer Sølyhusbanen, de er ude på at lukke en masse buslinjer. Men sagen er jo, at regionen, ligesom alle andre, har mulighed for at finde nogle ekstra penge. Men selvfølgelig på lang sigt, så drejer det sig om, at man på landsplan skal træffe nogle andre beslutninger, og man skal sikre sig, at jernbaneforholdene er ordentlige også i vores landsdel. Det er jo ikke mange år siden, at man også foreslog at lukke halvdelen af Odsherredsbanen, altså skære den af ved Asnæs. Og på den måde kan man jo sige, hvad er det næste, hvis man lukker Sølyhusbanen? Hvad er det så Østbanen nede på Stevns, der er blevet for dyr? Er det Lollandsbanen? Er det så Odsherredsbanen på et tidspunkt? Jeg tror, det er en glidebane, hvis man begynder at gøre det til standarden, at man sammenligner bustrafik med jernbanetrafik. Kåre, du skal sætte dig ind i rigtig, rigtig mange ting, fordi I skal vide alt, når I kommer ud og snakker ude omkring der. Så er der nogen, der vil sige, hvad med plejeboligerne? Dem, der er blevet tomme, de er nu indrettet til flygtningeboliger. Hvad er jeres holdning til det? Jeg synes ikke, der er noget mere trist end boliger eller center, som har været brugt til noget fornuftigt, og som så står tomme og ikke bliver brugt til noget. Så det kan jeg sådan set godt se fornuften i, at hvis der ikke er nogen ældre mennesker, som skal bruge dem, jamen så kan man lige så godt bruge dem til at indkvartere flygtning eller til sådan set til alle mulige andre ting, hvis man har lyst til det. Hvordan skal kommunerne fremadrettet løse problemet med de flygtninge, de får? Fordi nu stiller man jo krav om, at de skal ud og arbejde, og de skal oven i køet, og danskerne skal være bagerst i køen, men der står nogen i forvejen. Jamen, kommunerne skal jo arbejde sammen med regeringen og arbejde sammen med Folketinget om at sikre, at de her ting kan ske på en fornuftig måde. Jeg mener jo grundlæggende, at man herude i Vestland og andre steder er langt bedre til at integrere folk, end man er, hvis man lader dem bo i Mjølnerparken eller Gellerupparken eller andre af de store boligbyggerier, som er de store byer. Så jeg tror, vi har masser af muligheder. Jeg tror, vi har masser af kompetencer til at få integreret folk. Det er klart, flygtninge skal ikke ud og tage jobsne foran andre, eller på den måde at gå ind på arbejdsmarkedet uden at have nogle forudsætninger for det. Men jeg er helt overbevist om, at vi er langt bedre til at integrere flygtninge i vores landsdel, end man er andre steder. Hvor meget kan folketingsmedlemmer gå ned i detaljer? Fordi i Vejdirektoratet, der sidder en person, som beslutter, at restepladserne langs Holbæk Motorvejen for eksempel skal nedlægges udenom Folketinget. Jamen, jeg mener, at embedsmændene i mange tilfælde har taget for stor magt væk fra de politiske organer, og jeg mener, at det er vigtigt, at vi som politikere går ind og tager fat i de her beslutninger. Jeg mener ikke, selvfølgelig er der sager, der kan blive for små, men generelt set, hvis det drejer sig om resteplads, og hvis det drejer sig om Vejdirektoratet, så nogle gange andre lidt, synes jeg, forkerte beslutninger, så mener jeg, at vi som politikere skal ind og blande os. Det er det, vi er valgt for, og det er det demokrati, vi har. Det er jo ikke trods alt embedsmandsvælde, vi har i Danmark, det er demokrati, og det skal vi holde fast i. Og nu må du godt sådan have lidt større visioner. Hvad med EU? Der beslutter de jo nogle ting, som går udenom Folketinget.
og direkte til embedsmænd, og så er det embedsmænd, der skal føre det ud i livet. Ja, det bliver besluttet i EU-parlamentet, hvor man selvfølgelig også har mulighed for at stemme på folk. Men jeg mener også i EU-sammenhæng, at vi i Danmark nogle gange er lidt for flinke til at implementere alt det, som der bliver vedtaget dernede fra. Det er jo sådan, så for eksempel på erhvervsområdet, hvor jeg sidder, jamen der er i Slesvig-Holsten i Tyskland, der er man meget god til at støtte op om lokale virksomheder, der måske er i krise, eller som har behov for lidt ekstra støtte. Og der i Danmark, der holder vi meget stadig fast i, at det kan man ikke gøre, altså at man ikke må overhovedet støtte de her virksomheder. Der tror jeg, der er det vigtigt, at vi som politikere også siger, lad os nu lige holde fast i, at det her EU-lovgivning, det skal ikke implementeres strengere end i Tyskland eller andre EU-lande. Hvad er dit højeste ønske, som du vil arbejde meget heftigt på, når du bliver valgt ind? Mit højeste ønske, det er, at den fremgang, som vi har i Danmark, den også kommer til at gælde for alle de mennesker, som er uden for arbejdsmarkedet nu, og den også kommer til at gælde for alle de landsdele, blandt andet vores egen, som ikke er kommet helt med på udviklingen nu. Jeg tror, det er helt afgørende, at fremgangen ikke kun bliver for de få, men den bliver for hele fællesskabet. Kalundborgens erhvervsråd gør rigtig meget for at få akademikere til Kalundborg. Der er arbejdspladser, der virkelig har behov for det. De har været i Billund og dels talt med LEGO og dels med Billund Kommune. Ole, du er formand for Kalundborg Erhvervsråd og har nogle fantastiske ildsjæle, der knokler. Og I har taget et nyt tiltag, det er, I har besøgt blandt andet Billund for at få noget inspiration. Hvad gik det ud på? Det er et af vores utallige tiltag, vi har taget, det gør vi faktisk dagligt. Det gik ud på, at netværk skal ud og få inspiration, blandt andet til den bosætning, vi ønsker i Kalundborg, for at få tiltrukket flere, blandt andet akademikere til de virksomheder, som efterspørger akademikere. Og så samtidig kunne vi jo så få et indblik i LEGO-koncernen, hvor de arbejder i samspil med Billund Kommune. Og hvad kan de fortælle jer, som I ikke ved i forvejen? Tænker du på Billund Kommune, eller tænker du på LEGO? Jeg tænker på LEGO, fordi I har en stor virksomhed, international virksomhed, Novo Nordisk, her i Kalundborg, som har formentlig samme behov, som LEGO har. Størrelsesmæssigt er vi nogenlunde ens. Der er knap 4.000 ansatte på LEGO i Billund. Omvendt så kan man sige, at de er meget, meget worldwide. De har 34.000 ansatte. Det er Novo selvfølgelig også. Men de kunne selvfølgelig fortælle os, hvilket samspil de har med kommunen, opbudt det samspil, vi har med Kalundborg Kommune, om der er mulighed for udvikling, hvad der selvfølgelig er, begge steder. Og det gør også, at Billunds Erhvervsråd vil komme på besøg her for at høre, hvad har vi gjort, hvad de ikke har nået, og omvendt. Og hvad er det så, at I nu fremadrettet skal til at gøre? Vi skal prøve at se, om vi kan få lavet nogle i samspil med entreprenører, nogle boliger, der gør, at akademikere kan bosætte sig midlertidigt, eller over en længere periode i Kalundborg Kommune, og dermed selvfølgelig også nogle skatkroner. De boliger, vi var ude at se i Billund, det var nogle, hvor man kan sige, der bor man 1, 2, max. 3 år, så skifter man igen til andre lande, andre steder, som hvor LEGO er repræsenteret. Og det var et helt unikt byggeri. Det lyder ligesom måske en seniorlandsby, hvor det er, at det er ældre mennesker over en vis alder, der flytter ind, og så bor de der, indtil de skal videre på et plejehjem. De havde også et fælleshus, som seniorboliger har, men det var omvendt. Det er unge mennesker, der bor der. Det er mennesker, internationale familier, som måske bor der i maks 3 år i unikke boliger, der igen gør, at kommunen også har en international skole, hvor deres børn kan gå i 3 år, og der tales kun engelsk. Og der er også danske børn iblandt, men i væsentlig grad var det udenlandske børn. Jeg tror, der var 29 forskellige nationaliteter, der var repræsenteret på skolen. Hvad er det, der gør, at akademikere føler sig tiltrukket af Billund, og nu forsøger I at få dem til Kalundborg? Hvad er det, der får dem til at flytte hertil? Til Kalundborg eller til Billund? Til Billund. Jamen, det er jo midlertidig tilflytning. Og forskellen er blandt andet, at Billund har en lufthavn i baghaven, der gør, det nemt at komme ind og nemt at komme ud. Så du kan dybest set arbejde i Billund 4-5 dage, tage hjem, komme tilbage igen mandag morgen og køre videre. For dem, der er helt op på toppen. Jeg synes, det er unikt. Vi har selvfølgelig også en lufthavn i Kaltred, der kan knap tage de flymaskiner, som Billund kan. Nej, men når nogen bliver flyttet, for eksempel militæret, der kender man det fra, der bliver du simpelthen tvangflyttet et eller andet sted. Ja. Men er det sådan, at Billund har en ordning med medarbejderne, at hvis du bor i Dubai, så skal du til Kalundborg eller til Billund og arbejde i et par år? Firmaer, som er worldwide, lige Novo Nordisk i Kalundborg, så typisk folk i ledende stillinger, de er der 2-3 år,
og så komme videre i systemet. Det er de fordele, man har, hvis man ønsker at have karriere. Er det så, stiger man så i graderne, eller er det på samme niveau, man så bare får et andet job for at få noget andet inspiration og bidrage med nogle andre ting? Det tror du som udgangspunkt skal spørge Lego om, for den sags skyld også Novo. Det er nok noget, de har styr på. Ja, okay. Men jeg kan godt forestille mig, at man stiger i graderne, eller får udviklet sit potentiale til at stige i graderne. Men Ole, har I ikke et problem med, at I for eksempel ikke har et hotel i Kalundborg? Nu er der kommet noget hotellet på et meget spændende projekt, men er problemet ikke, at I mangler et hotel, hvor folk kan komme og være i måske en kortere periode? Vi mangler et internationalt hotel, ja, det er korrekt. Vi har selvfølgelig hoteller, det er det, man kan sige, det er til turister og til folk, der har en enkelt overnatning. Men et kvalitetshotel, hvor internationale gæster enten kan komme og bo, eller man kan bo i en periode, det mangler vi. Hvor også der måske er lejligheder ved, som man siger, det lejer man for et år eller to til de store virksomheder. Ja. Nu har I været i Billund. Kan man sige, at Billund har et lige så godt samarbejde med Lego som, og kommunen, som I har med kommunen her i Kalundborg? Ligesom i Kalundborg, så vil Billund hinanden. Politikere, embedsmænd, erhvervsliv. Og vi har et tilsvarende her. Og I er fremsynende, og I knokler på, kan man godt sige, med at gøre noget for borgerne, for kommunen og for virksomheder og borgere hertil. Begge steder med det besøg, vi har på i Billund, så vil de kommunen, de vil borgerne, det er samme som vi vil i Kalundborg. Vi vil Kalundborg Kommune, vi vil borgerne, vi vil erhvervslivet. Tusind tak. Selvom han er ny her på dansktopscenen, så er han faktisk en garvet musiker. Han har 25 år på banen, og vi skal høre et nummer, som er hans debut-CD her. Og det er blandt andet lavet af René Togehøj, som sidder hernede foran. René, han laver rigtig meget musik til rigtig mange kunstnere, og det gør han jo så godt. Og jeg tror endda, jeg har engang sunget et stykke musik, du også lavede. Ja. Noget med tid til at drømme, eller hvad der var for noget? Plads til at drømme. Lige præcis. Det var også et af dine numre. Du laver musik til rigtig, rigtig mange. Og det her nummer, vi skal høre fra Andy Sørensen, det hedder Tusind Kys. Jeg svarer, de er bare morder lidt på trods. Jeg har forsøgt med tusind kys og mere end tusind søde ord. Jeg røde roser, men de hjælper ikke spor. Jeg har bestukket dig med gaver, væren ned på knæ så tit, at mine bukser, de er blevet temmelig slid. Skynd jeg for nej, så bliver jeg ved. Stedighed, den vil jeg slå. En dag så skal du
hvad kirke